Det første skrigget blev aldrig hørt. Ikke fordi ingen var der, men fordi musikken, vinden og latteren druknede det. Og hvis du liker historier om kærlesager, som endelig finder sandheden, tryk på abonner og følg med, for dette er en af de mørkeste gådene, som nogensinde traf Nord-Norge. Midnatssola hang lavt over Storfjell den kvelden i 1988. Folk dansede på gruspladsen ved kajen, lugten af grillpølser og røg fra bål steg mellem træbådene. Lina Axelsen, 16 år, stak ud fra mængden, ikke fordi hun ville, men fordi hun altid blev lagt mærke til. Hun lå let, var rask i replikkerne, og alle vidste, at hun havde planer. Hun skulle søge se til Tromsø videregående, bort fra stilheden, ydt og bygda. Rundt 23 årene før forlod hun dansegulvet for at hente jakken sin. Flere så hende på vej mod søkanten, den røde vinjakken glinsende i lyset fra flomlampene. En veninde råbte efter hende. Skal du hjem allerede? Lina ristede på hovedet, smilte og svarte. Bare 5 minutter. De 5 minutterne kom aldrig. En gut, som stod og røgte bag en container, mente han så hende snakke med nogen. En voksen mand, mørk jakke, kortklipt hår. Vidnebeskrivelsen var vag, og ingen koblede det til noget. Ikke da. Ikke før mye senere. Klokken 00.06 ringte moren hendes for at høre, hvor hun blev af. Ingen svarte. Klokken 00.14 sendte hun en melding, som aldrig kom frem. Venner troede, hun havde draget tidligt hjem. Festene i Storfjell var som regel uorganiserede. Folk kom, folk gik, ingen holdt tælling. Men da klokken passede 01.30, begyndte uro at obresse. Moren gik ned til Kaja selv. Hun fandt ingenting andet end et ubrugt hårstrik under en træbænk. Det var ikke hendes. Eller kanskje det var det. Det var vanskeligt at sige. Alt var mørkt. Minutterne blev til timer. Politiet blev varslet 03.12. Inden 04.00 var hele bygda i bevægelse. Lommelygter lyste over tang og tare. Men fra fiskerlaget gennemsøgte fjerde. Ungdommer råbte navnet hendes ind i skokanten. En af de første, som mødte op, var Arvid Lunde, 34 år. Brandmand, kendt for at stille op, hver gang nogen trængte hjælp. Han gik ret i organisationsmodus. Pægte fordelte folk, sendte grupper i forskellige retninger. Han snakkede roligt med autoritet, og de fleste lyttede. Han havde erfaring med ledaktioner, sagde de. Han vidste, hvordan man gjorde dette. Før klokken 06.00 var helikopter rekvireret. Solen steg, blev mør og rosa over fjellene, og langs hele fjerde gik folk med blikkene festet i grunden. Jakker, sko, beater og plast, afrevne græstuster. Ingenting, som tilhørte Lina. Ingen tegn til kamp. Ingen tegn til flugt. Politiet spærrede af området, da de fandt øredoppen hendes ligge ved et gammelt tagværk. Den lå pænt, som om nogen havde lagt den der. Ingen blodspor. Ingen dragmærker. Bare stilhed og en følelse af, at noget frygteligt havde sket på et sted, som havde set ud som en hver vanlig kvæld. Arvid holdt se i nærheden af indsatslederne, svarte på spørgsmål, rapporterede, hvad han havde set, hvad han mente burde gøres. Han virkede slitten, men fokuseret. Mange sagde senere, at de var taknemmelige for, at han var der. At han holdt hovedet kaldt, da alle andre var i opløsning. Like efter klokken 08.30 begyndte rygtene, at Lina havde stukket af med en gut fra nabobygda, at hun havde faldt i søen, at nogen havde set en bil køre i retning Gamlevejen ret efter midnat. Politiet afhørte ungdommene, som havde været på festen, en efter en, men ingen klarede at give en historie, som bandt alt sammen. Da klokken blev 11.00, kom beskeden, som alle frygtede. Søget blev udvidet til skoven bag fjerde. Et område kendt for gamle bunker, skjulte stier og mørke søg mellem bjergene. Hundene fik ingen lugt. De cirklede, bjeffede frustreret, men fandt ingenting. Arvid var den, som foreslog, at de burde koncentrere sig om vestover mod den nedlagte søbåden. Strømmen kan trække ting dit, sagde han. Det hørtes logisk ud. Ingen stillede spørgsmål. Ved 16-tiden begyndte regnet. Kulden sænkede sig over bygda, og den første dagen gik over i den næste. Lina var fortsat sporløst borte, og selvom ingen vidste det endnu, havde sandheden om den natten allerede begyndt at gemme sig. Ikke i skoven, ikke i søen, men i hænderne på en mand, som smilte mildt til alle, som takkede ham for indsatsen hans. De første ugerne efter forsvindingen blev en eneste lang, mørk tåge over Storfjell. Politiet jobbede dag og nat,
Men uden et klart spor begyndte alt at dreje sig om hvad, som kunne have sket. Hver teori blev kastet på bordet, undersøgt, afvist. Lina var ikke typen, som stak af. Hun havde ingen konflikter hjemme, ingen skjulte planer, ingen hemmeligheder, som vennene kendte til. Alligevel var det første politiet antog. Frivillig forsvinding. Den antagelsen kostede dyrebar tid. Efter 3 dage kom den første systematiske gennemgang af alle, som havde været på midnatssommerfesten. De fleste ungdommene gav detaljerede forklaringer, men alt blæknede til slut. Ingen havde set noget konkret efter 23:50. Nogen huskede, at Lina virkede tankefuld, andre, at hun lå mig end vanlig. En gut påstod at have set hende prate med en mørklædt voksen mand, men han kunne ikke beskrive ansigtet. Bare at stemmen var dyb. Politiet registrerede det, men det førte ingensteds. Søboden, som Arvid havde foreslået, og tjekke blev gennemsøgt af 7 personer samme kvæld, men uden hunder. Alt de fandt var gamle tag, rustne krukker og en gennemtrukket stank af søvand. De lagde ikke en støvmønstre i gulvet, som senere, år efter år, ville blive analyseret uden at fortælle nogen ting. Familien Axelsen holdt sig tæt samlet, i chok. Moren sluttede at spise, faren vandrede gatelangs og stoppede ved hver lygtestolpe, som om datteren kunne stå bag den næste. Linas lillebror blev møjsommeligt skærmet fra alt, som kunne forme mindene, hans til mareridt. Det hjalp lidt. Det første genstanden politiet klassificerede som mulig bevis var hårstrikken. Den blev fundet under bænken ved Kaja. Den kunne være hendes, men hundredvis af jenter i bygda brugte identiske. I 1998 kunne man knapt hente ud DNA fra en slik flis af stof. Teknikeren gjorde et forsøg, men resultatet blev kategoriseret som ikke tolkbart. Den lille plastposen havnede nederst i en æske, sammen med andre marginale fund. En ødelagt øredop, en cigaretsnipe med ukendt afsender, en flæk på en stein, som viste se og være savs. Presset vokste. Medier kom. Interviewer blev gjort i regn og vind. En journalist fra Tromsø skrev en artikel med overskriften "Forsvundet i den lyse natten". Folk begyndte at snakke. Nogen mente, at en ukendt bil var set ved Gamlevejen. Andre mente, de hørte råb, men kanskje det var ekko fra musikken. Flere pægte mod fremmede turister. En teori hævdede, at Lina blev taget af søen. En hævdede, at hun havde rejst til Sverige med en gut. Hver rygte blev gennemsøgt og knust af manglende bevis. Arvid var altid der. Han stod tidligt op, mødte op i beredskabsområdet før politiet, planlagde nye søg. Han virkede oprigtigt rystet. Han gik tæt sammen med indsatslederne, tog notater, pægte på kart. Når forældrene brød sammen, var han der og holdt dem fast. Flere kommenterede, at uden ham havde bygda ikke klart at holde søgene gående så længe som de gjorde. Det skulle gå 2 måneder før politiet udelukkede drukning. Strømforholdene i fjorden ville have ført kroppen til overfladen inden for dage. Søhelikopteret havde allerede gjort 11 sweeps uden at finde noget som helst. Dermed stod de ikke med bare en reel mulighed. Lina var taget af nogen. Men hvem? Og hvorfor havde ingen hørt noget? Mistænkte blev prioriteret. Først en 21-åring, som havde været lidt for optaget af Lina på fest. Han blev afhørt i 11 timer, men alibiet hans holdt. En anden var en fisker, som blev observeret køre alene bort fra Kaja like før midnat. Han blev tjekket, rent rulleblad, ingen tilknytning. Politiet tog til og med ind en buschauffør, som havde kørt gennem området. Bare for at finde ud, at han aldrig stoppede der. Det mest ubehagelige var, hvor stille alt blev. Efter 3 måneder var det, som om bygda lærte se og bære et konstant baggrundshus af frygt. Skolen arrangerede mindestunder. Folk tændte lys ved fjerde. Men ingen spor dukkede op. Ingen nye vidneobservationer. Ingen tilståelse. Arvid fortsatte at lede frivillige søg, men engagementet efter hvert blev mødt med en mærkelig stilhed fra indbyggerne. Nogen syntes, han var for pågående, for detaljfokuseret. Han tager dette som et personprojekt, sagde en kvinde senere. Andre sagde, at han var den eneste, som virkelig brød sag. Da vinteren kom, blev sagen formelt klassificeret som kald. Politiet beholdt en lille arbejdsgruppe, men ressourcerne tørkede ind. Det eneste, som blev igen, var en tyk perm med notater, billeder og ubrugelige DNA-forsøg. I maven på den sidste rapporten stod det en sætning, som næsten virkede resigneret. Ingen krop, ingen mistænkt, ingen vej videre. Og slik blev Lina til en skygge,
Et navn på plakater, som et og hvert blev taget ned. En historie, som alle kendte, men ingen kunne forklare. Og helt uden at nogen forstod hvorfor, forblev Arvid den første, som lader blomster hver eneste 14. juni, år efter år, som om han bar noget tungt, ingen kunne se. I januar 2005, næsten 27 år efter at Lina forsvandt, satte 3 mennesker i et vinduestungt møderum ved Kripos nye cold case-enhed i Tromsø. På bordet lå en grå æske med mærkingen. Storfjell 1948. Utilstrækkelig sporgrundlag. Den havde stået i et arkiv så længe, at taben var guldnet. Ingen havde rørt indholdet siden 2004. Efterforsker Nora Amland, genetiker Henrik Våge og kriminaltekniker Runa Sætter var sat på et projekt, som skulle reanalysere gamle sager med moderne bioteknologi. Ultradyb DNA-sekvensering, mikrofragmentanalyse og ikke mindst Forensic Genetic Genealogy, metoden som i USA havde knægt en række gamle sager. Norge havde været træge, skeptiske, men nu var tiden kommet. Nora løftede hårstrikken fra 1998. Den lå der, næsten absurd enkel som et helt liv destilleret i en tynd tekstilcirkel. En gang ubrugelig. Nå, kanskje en nøkkel. Hvor mye materiale tror du, det findes her? Spurgte hun. Henrik smilte skævt. Hvis vi er heldige, 5 celler, kanskje 3. De vidste begge, at 3 celler i 1998 var ingenting. Men i 2025 kunne selv 1 celle, hvis den var intakt nok, give et genetisk ekko, som kunne spores gennem generationer. De første timene gik til kemisk rensning. Stoffet blev brudt op, vasket, tørket, og til slut monteret i en mikroskopisk holder. Under UV-lys skimtede de små flækker af hudrester, knapt synlige. Runa holdt pusten. Vi har noget. Spørgsmålet er bare, om det er forbipasserende. Kontamination eller noget reelt. Ekstraktionen tog 4 timer. Resultatet 0,04 nanogram DNA. Et tal, som normalt ville være ubrugelig, men algoritmerne for NGS havde udviklet C. De tog fragmenterne, sorterede, rensede og matchede dem mod statistiske mønstre. Efter 29 timer fik de en første, usikker DNA-profil. Autosomal, delvis, stærkt fragmenteret, men læsbar. Nora stirrede længe på skærmen. Mand, sagde hun sagte. Ikke Lina. Henrik lænede C over skuldre hendes. Ikke tilfældigt, tror jeg. Dette er ikke sekundær overføring. Fragmenterne er koncentreret i én klynge. Det betyder direkte kontakt. Dagen efter fik de godkending fra Datatilsynet til at køre genealogisk analyse i anonymiseret form. DNA-profilen blev lastet op i 2 internationale databaser, som frivillige slægtsforskere brugte. Ikke med navn, ikke med detaljer, bare rå genmarkører. Ventetiden var nervepirrende. I 2 døgn skete ingenting. Så kl. 03:47 natten til mandag kom det første træffet. En fjern slægtning, 4. kusine, bosat i Minnesota i USA. Ikke nyttig alene, men mønstret var vigtigt. Da et andre og tredje træf dukkede op med rødder i Nord-Norge, begyndte Henrik at tegne et familiemønster. Linjerne trak C innovere mod en region, Troms og Nordland. Dette er ikke tilfældigt, sagde han. De stammer alle fra samme slægtsgren, en som har været i området siden 1880-tallet. Nora kendte en kald vibration i kroppen. En lokal mand, ikke turist, ikke tilfældig. De sorterede alle genealogiske matchene i et netværk. Gule prikker repræsenterede nålevende slægtninger. Grønne prikker de historiske. I midten af alt dannede det C et knækpunkt. Et punkt, hvor 3 slægtslinjer mødtes. Derfra var det bare et spørgsmål om filtrering. Mænd født i perioden 1959-1979, bosat i regionen, med tilgang til området Lina forsvandt i. Listen blev mindre for hvert kryds. Først 5 navn, så 4, så 3. Da de nåede den sidste filtrering, genstod bare 1 kandidat. Nora blev stille. Navnet var kendt. Ikke mistænkt. Ikke engang vurderet. Respekteret, højt ansat. Nogen ville sagt uerstattelig i bygda. Arvid Lunde. Brandmanden, som havde ledet søgende. Manden, som havde trøstet forældrene. Manden, som havde holdt taler i mindestunder. Manden, som aldrig sluttede at lede. Henrik sagde det, ingen ville sige. Hvis DNA'et på hårstrikken er hans, så var han sammen med Lina den natten. Tæt. Runa lukkede mappen. Der må vi få tak i en ny referenceprøve. Diskret. Observationsteamet rejste samme dag.
Arvid jobbede fortsat i Storfjeld som brandforebygger og deltidsansat i bygda. De fulgte ham i 2 dage, uden at han mærkede noget. På en benzinstation kastede han et kaffebæger i søpla. Det tog 11 sekunder, før en civil efterforsker fiskede det op i en steril pose. Tilbage i Tromsø blev prøven analyseret. 3 dage senere lå resultatet på bordet. Match 99,99%. Statistisk uomtvistelig. Nora satte længe uden at sige et ord. Hun kendte en fysisk kvalme. Han var helten deres, indviskede hun. Henrik svarte lavt. Helter findes ikke. Bare mennesker, som skjuler ting længe nok. Men én ting genstod. Uden krop, ingen tiltale. Ingen dom. Og i Storfjeld var Arvid fortsat den, som holdt roen, når andre brød sammen. Det skulle snart ændre sig. Det var ingen sirener denne gang. Ingen dramatik. Bare en stille beslutning om, at de trængte mere. Mere end DNA på en hårstrik, mere end gamle minder. De trængte bevægelse, mønstre, afvik. De trængte en grund til at grave, bogstaveligt talt. Nora, Henrik og Runa drog til Storfjeld uden at varsle lokalpolitiet. Officielt var de derfor at gå gennem gamle områder med nye tekniske metoder. Uofficielt var de derfor at kartlægge Arvids liv, rutiner, steder han gik og steder han undgik. Storfjeld var blivet mindre siden 1900-konvergensen. Butikken var fortsat den samme, kajer like grå, vinden like skarp, men menneskene virkede mere sammenkrøbet. Mindet om Lina hang som et lag af støv overalt. Da Nora stod på pladsen, da Jenta sidst blev set, kendte hun det fysisk. Bygda var fortsat frossen i den natten. Arvid så ud akkurat som på gamle billeder. Ældre, ja, men med den samme rolige stemme. Han hilste, småpratede, forklarede villigt, hvordan søgene dengang var lagt op. Han viste dem kart, pegte på områder, som var grundigt tjekket, og tilbød kaffe. Alt for naturligt, alt for uanstrengt. Men små ting begyndte at skure. Da Runa spurgte om søbåden, som lå ved den gamle stien, reagerede Arvid næsten usynligt. Et kort, stramt drag rundt munden. Den har været stængt i årevis. Ingenting at finde der. Ingen af dem havde nævnt, at de vurderede at tjekke den. Likevel var han rask til at afvise den. Senere samme dag fulgte observationsteamet ham med afstand. Han gik en tur, som han sagde, han ofte gjorde, langs stien vestover. Den førte forbi gamle bådpladser, slidte brygger og flere nedlagte byg. En af dem, søbåden, passede han uden at se op. Ikke engang et blik. Ikke engang den automatiske refleksen alle har mod steder, man kender fra før. Som om han tvang se til ikke at se. 2 dage senere gik teamet tilbage alene uden Arvid. Bygget var råttent, saltet havde spist se ind i træværket. Låsen var ny, mærkeligt nok nyere end resten af bygget. Inde var det mørkt og stille, og alt så ud som et sted, som havde været forladt længe. Men gulvet afslørte noget. Et felt omtrent 2 meter bredt var renere, mindre støvete, som om nogen havde stået der, kanskje sat knæ. Kanskje løftet noget. Dette er ikke nok, sagde Nora. Vi trænger en grund til at bryde op gulvet. Henrik svarte, vi trænger ham til at lede os dit. Så de studerede ham. Uger gik. Arvid opførte sig eksemplarisk. Han jobbede sine vagter, handlede mad til sin gamle mor, drak kaffe på samme bænk ved kaja. Han gik ture. Altid de samme. Altid forbi søbåden, men aldrig indom. Som om den var en grænse, han ikke kunne krydse længere. En kvæld, efter at mørket lad se, gik han en anden vej. Ikke den vanlige stien, men et smalt spor ned mod et område, som knap blev brugt mere. Et gammelt navsfundament nær fjerde. Han satte se på en sten, blev siddende i flere minutter uden at røre se, som om han lyttede. Da han rejste se, gik han tilbage med en tung, slitten gang. Hvad var det? Hviskede Runa over radioen. Ingen idé, svarede observationslederen. Men han går dit, når han tror, ingen følger med. Samme nat gennemgik Nora hele den gamle saksmappe. Der på side 46 lå et lille afsnit, mange sikkert havde overset. Uidentificeret ødelagt træværk fundet ved fjerdekanten. Trolig fra ældre Naust. Det var mærket som irrelevant. Ingen analyser havde blivet gjort. Dagen efter tog Runa prøver i området, Arvid havde besøgt. Under tangen, dybt i sand og skjeldrester, lå noget, som stak af. En liten metalbit, bøde, korroderet.
Det kunne være hvad som helst. Men formen var kendt. En gammel type glider fra en glidelås. Runa kendte den umiddelbart igen. Samme type, som sat på jakkerne fra 90-tallet. Med det havde de et påskud. En formel grund til OB om lov til at undersøge søbåden med georadar. Lokalpolitiet reagerede stærkt. Har der noget konkret? Spurgte lensmanden. Indikationer, svarede Nora, og en mistænkt i krydsende slægtslinjer. De sagde ikke hvem, ikke no. Tilladelsen kom efter 2 dage. Radarteamet ankom uden uniformer, uden mærking. De gik stille ind i søbåden, mens Arvid var på job. Et område under gulvet gav udslag med en gang. Et hulrum. Ikke dybt, men tydelig. Uregelmæssig form. For tæt til at være naturlig. Henrik stirrede længe på skærmen. Det der er ikke et hul. Det er en grop. Nora lagde hånden på træværket. Vi fik træværket. Vi har DNA. Vi ved, hvem som var her. Det eneste, vi mangler. Hun stoppede. Henrik fuldførte. Er det, som ligger under gulvet. Men de kunne ikke åbne gulvet. Ikke før de havde en sidste ting. En direkte kobling mellem Arvid og dette sted efter 1998. 2 dage senere kom den kobling. Observationsteamet filmede Arvid stå uden for søbåden. Ikke gå ind. Ikke tage på døren. Bare stå. Ikke mere end 30 sekunder. Men det var nok. Nok til at vise tvangsmæssig tilknytning. Nok til at vise et mønster. Nora lukkede PC'en sagte. Der åbner vi gulvet. Hun vidste ikke, at det de kom til Åfande ville være værre end alt de havde frygtet. Det regnede den morgen, de gik ind i søbåden med fuld tilladelse. Ikke et vanligt regn, men det tunge, stille slaget, som får alt til at virke som en hemmelighed. Døren blev åbnet af en tekniker, sagte og kontrolleret, mens Nora stod bak med armene i kryds. Arvid var ikke i bygda. Han var kørt ind til Tromsø for et rutinemøde, som han ikke ante var en afledningsmanøvre. Når fandtes det et vindue. Et smalt, men afgørende vindue. Gulvet i søbåden var gammelt, men ikke så gammelt som resten af bygget. Det var nyt træværk, lagt på ældre bjælker. Runa knælte, strøk over overfladen med fingertuppene og nikkede. Dette er ikke fra 40- eller 60-tallet. Dette er lagt efter 90-tallet. Kanskje til og med i 2000-årene. Henrik fulgte op. Det er gjort af nogen, som kan dette. Ordentlig arbejde, men hastig. Teknikerne markerede området, som georadaren havde vist hulrum under. En firkant på omtrent 2 meter. Nok til. Ja, de trængte ikke sige det højt. Ingen gjorde det heller. Da de begyndte at fjerne plankene, løftede en af teknikerne op en bordplate, som var skruet med moderne torkskruer. Ikke rustne, ikke slakkede. Dette er gjort af nogen, som havde tilgang og tid, sagde Nora, og som vidste, at ingen ville spørge. Under plankene lå det et lag med presset sand, tung og våd. Den var pakket tæt, som om noget var lagt ned og dækket med omsorg. En af teknikerne gravede med hænderne, sagte. Fingrene traf noget hardt. Det var ikke ben, ikke først. Det var stof, en forvidret bit af en 90-talsjakke, rødt nylon, falmet til brun rosa. En glidelåsrest, den samme typen som på skolens standardjakker fra 1999. Runa tog den op med pincet. Det er hende, sagde hun lavt. Det må være hende. De fortsatte. Sand gav plads til mørkere masser, sammenpresset jord og små fragmenter. Deretter kom den første knokkelbitten. Litten. De kunne ikke sige fra hvilken del af kroppen. Så en tand. Så en flik af stof, som engang havde været en jenser. Nora måtte støtte sæg til væggen. Hun havde set lig før, men dette var rester af et barn i en boks af stilhed. Teknikerne jobbede videre, systematisk, varsomt, indtil en af dem stoppede brått. Vi har noget mere her. Det var et beinfragment, men ikke fra Lina. Det var for lite. Skjøre. Ikke formet som et voksenbein. Runa stirrede et øjeblik, før hun sagde det. Dette er fosterbein. Stilheden, som fulgte, var øredøvende. Henrik stod helt stille. Er du sikker? Ja, dette er andre trimester. Dette, hun svælgede hardt. Dette betyder, at hun var gravid. Nora kendte, at hele luftrummet i kroppen kollapsede. Få det til laboratoriet umiddelbart. Alle prøver. Alt. Ligrestene blev pakket ind, bragt til bilen, fragtet med blå lys til Tromsø for øjeblikkelig analyse. Nora blev igen i søbåden. Hun stod i hjørnet, tog ind rummet,
lugten, stilheden. Her havde nogen stået. Her havde nogen gravet. Her havde nogen løbet ud i natten og ladt en helt bygd lede i 27 år. Arvid. Senere den dagen kom de første rapporterne fra laboratoriet. DNA fra benfragmenterne bekræftede identiteten. Det var Line Axelsen. Så kom meldingen, som fik alle til at stoppe op. Foster-DNA'et var intakt nok til at køre en farskabstest. Den blev sammenlignet anonymt med Arvids DNA fra kaffebæret. Match. Faren var Arvid. Da informationen sank ind, faldt det en stilhed over kontoret, som ingen klarede at bryde. Det var en kollektiv følelse af, at sagen ikke bare havde fået en løsning. Den havde fået et ansigt, som ingen i bygda kunne have forestillet sig. Arvid Lunde, brandmanden, redningsmanden. Han, som stod i front ved hver ledeaktion, som tændte lys på årsdagen, som gråt i interviewer. Han, som gav trøst, klemte moren, holdt taler og lod hele samfundet bygge en heltefigur rundt ham. Han havde graven selv. Når genstod et spørgsmål, hvordan skulle de tage ham ind uden at give ham chancen til at ødelægge bevis, rømme eller skade nogen? Arvid var fortsat i Tromsø, da beslutningen blev taget. Lensmanden i Storfjeld blev informeret i sidste minut. Et arresteringslag blev sat sammen. Nora blev med, selvom hun ikke måtte. Hun sagde bare, jeg var der, da vi fandt hende. Jeg skal være der, når han falder. De vidste, at han ville takle det roligt. Han var den typen, som altid havde kontrol. Men ingen kunne vide, hvad som lå bag facaden, når den begyndte at sprække. Da de steg ud og bilerne foran indgangen til kontoret, der han sat og ventede, så Arvid op. Det første, som slog Nora, var udtrykket hans. Ikke overraskelse. Ikke frygt. Bare træthed. Arvid Lunde, sagde hun. Du er pågrebet for drabet på Line Axelsen. Han svarede ikke. Han bare lukkede øjnene, som om han havde ventet på, at dette øjeblikket skulle komme. Arvid blev ført ind i afhørsrummet uden håndjern. Han trængte dem ikke. Han gik roligt som en mand, som allerede havde accepteret slutten. Nora satte sig tværs over ham, lagde mappene på bordet og ventede. Rummet var stille, kun summingen fra ventilationen fyldte luft af. Vi har fundet Lina, sagde hun til slut. Han løftede blikket, men øjnene hans var matte, som om han så gennem hende, ikke på hende. Hvor mye fandt der? Spurgte han. Nora svarede ikke med en gang. Hun lagde en pose på bordet. Et fragment af rød nylon. En metalbit fra glidelåsen. Der er der en liten plastboks med mærkelappen. Fosterprøve. Analyseret. Arvid stirrede på den. En svag rykning i overlæben. Så ingenting. Stilheden straks se ud som en streng, som var i færd med at ryge. DNA fra fosteret matcher dig, sagde Nora. Og DNA fra hårstrikken. Profilen er entydig. Han lænede sig tilbage, lukkede øjnene og pustede tungt. Ikke desperat. Mere som en mand, som bærer en sten, han endelig slipper. Det skulle aldrig blive slik, sagde han efter en stund. Ikke slik. Nora svarede ikke. Hun vidste, at hvert ord, han sagde, nu ville blive vejet af domstolen, men hun trængte sandheden, ikke tilståelsen. Fortæl om den kvelden. Det tog lang tid, før han snakkede. Hun kom bort til søbåden efter festen. Hun var oprørt. Hun ville snakke. Jeg prøvede at få hende til at være stille. Folk kunne høre os. Han gned fingrene mod hverandre. Hun truede med at sige alt. Med at sige, hvem som var faren. Hun tog tak i mig. Jeg dyttede hende bort. Det var ikke med vilje. Hun faldt. Hovedet traf kanten af bænken. Han svælgede. Og pludselig var alt stille. Nora lyttede uden at lade ansigtet afsløre noget. Hun havde set mange gerningspersoner før, men Arvid var anderledes. Ingen bortforklaringer. Ingen patetiske forsøg på at spille offer. Bare en mand, som aldrig skulle have magt over et barn. Hvorfor begravede du hende der? Spurgte hun. Han lå tørt, næsten som et pust. Hvor ellers? Alle troede, jeg var redningsmanden. Jeg kunne komme og gå, som jeg ville. Ingen stillede spørgsmål. Og jeg måtte... Han stoppede igen. Jeg måtte sørge for, at ingen fandt ud, hvad som virkelig havde sket. At hun var gravid, sagde Nora. Han hævede hakken et øjeblik, som om han vurderede at nægte. Men han vidste, at løgnen var værdiløs nu. Hun var red. Jeg var red. Alt gik galt. Det blev stille igen. Ikke en tryg stilhed. En tung, uudholdelig stilhed. Hvad gjorde du etterpå? Spurgte Nora. Jeg drog hjem. Sov aldrig. 6:00 var jeg tilbage ved kaja. Jeg meldte mig frivilligt til at lede. Det var det eneste, jeg kunne gøre. Hvis jeg ikke ledede dem, kunne nogen andre have gået i rigtig retning.
Nora kendte et stik af kvalme. Du ledede dem bort fra hende? Ja, sagde han lavt. Hele tiden. Jeg vidste, hvor ikke å ledte. Han så ned på hænderne sine, vejede dem, som om han først nå forstod, hvad de havde gjort. Jeg var fej, sagde han. Jeg var ikke ond. Bare fejg. Men fejhed forandrede ikke fakta. Den gav ikke Lina livet tilbage. Den forklarede ikke 27 år med løgner. Arvid blev formelt sigtet for drab og for at have skjult et lig. Nyheden eksploderede i Storfjell. Folk stod uden for lensmandskontoret med ansigter, som vekslede mellem vantro og rå sinde. Nogen gråd, nogen skræk. Nogen nægtede fortsat at tro på det. Linas mor sat i et sideværelse, da Nora kom ind med Fundstedt-rapporten. Hun læste i stilhed, fingrene skalv, men blikket var klart. Da hun lagde papiret ned, spurgte hun. Lå hun alene? Ja, svarede Nora. Hun var skjult, men ikke kastet bort. Moren nikkede, som om det betød noget. Var det vondt for hende? Nora satte sig ved siden af hende. Nej, det gik fort. Det var løgn, eller sandhed, eller kanskje begge deler. Nogle gange var det eneste, man kunne give, en slags balance mellem dem. Begravelsen blev holdt på toppen af Åskammen med udsigt over havet. Storfjell var stille. Ikke den gamle, trygge stilheden, men en ny, rå stilhed, som lå som et sår over bygder. Kista var liten, næsten for liten, men den bar hele vægten af det, som havde skett. Etterpå blev sjöboden revet. Ingen ville ha den stående. Arvid satt i varetægt, ventet på retssag, ventet på dommen alle vidste ville komme. Han spurgte ikke et advokat før dag 3. Han spurgte ikke om noget, egentlig. Bare en eneste ting. Kan nogen lage blomster for mig? Det blev afslået. Da Nora kørte ud af Storfjell for sidste gang, stoppede hun bilen på højen over fjorden. Solen lå lavt, næsten på samme måde som den natten Lina forsvandt. Vandet var stille. Hun tænkte på alle årene, som havde gått. Alle dagene bygda havde levet med fejl sandhed. Mysteriesager handler ofte om spor, savnet, glemte, oversætte. Men nogle gange handler de om mennesker, som står midt i lyset, og alligevel ikke bliver set. Lina blev endelig fundet. Arvid blev endelig afsløret, og Storfjell blev endelig vækket. Sandheden havde kommet frem, men ingen gik derfra uden ar.